Har du tænkt på, hvorfor man skal løbe en halvmaraton for at være et godt menneske? I Babette Pop-Up'en ser vi nærmere på nydelse og hengivelsen til nydelsen, men også på selvkontrol og afkald, og hvilken vej du som moderne menneske skal vælge. Så hvis du er et af de mennesker, der sidder i bilkøen på vej til arbejde og føler en intens had over for de mennesker, der løber forbi ude på stierne, glade og friske, så kom og hør og smag og se noget om den udfordring, som du føler hver dag i Babette Pop-Up'en på Århundredets Festival.